set 7 film. Jeg har ikke lige regnet gennemsnitsscoren ud, men max-scoren jeg gav den på Letterboxd var 2,5. 7'eren endte jeg med at give 1 stjerne, fordi simpelthen min hjerne ikke rummede mere idioti. Blander rigtig slik. Vingummi. Fuck, det er ikke nok, Tony. 2 timer og 1/4 jeg er nødt til. Skal en større, ikke? Ja. Ja, det er også det, jeg tænker.